Hej, det er Chris fra Chris og Gustavs Minecraft Guide. Og i dag der vil jeg vise hvordan man laver en cobblestone generator. Og ja, jeg begynder at starte med at lave et 5x5 hul, som er hul, og det skal være 4 dyb. Jeg skulle sige det hul. Det er et hul, meget stort hul. Det er 5x5. Og det skal være 4 dyb. Og det her, det er så den mest kedelige ting ved det. For satan der. Det var rigtig pænt jo. Hvad laver du, Gustav? Spiller. Nej. Jeg Gustav, han er så rigtig asocial og sidder og spiller skate ved siden af. Men som jeg sagde, vi har tænkt, vi vil gerne lave det her, fordi at, eller i hvert fald jeg vil gerne lave det. Jeg ved ikke, hvad ham der Gustav, der han vil lave, hvorfor han laver det. Men jeg synes det er fordi, at nogle gange, hvis jeg nu er i gang med at lave et eller andet, eller skal til at lave noget, og jeg måske mangler nogle ressourcer, eller et eller andet, og jeg så fandme ikke lige ved, hvordan jeg skal fucking lave det, så er der nogle gange ikke nogen, fordi jeg ikke er så god til engelsk, nogle gange nogle dansk, eller bare nogle tutorials, eller sådan noget, hvor eller nogle hjælpevideoer, hvor man kan finde ud af, hvordan man skal lave noget. Men ja, okay, så skal du lige have sat redstone rundt i kanten her. Og så jeg tager lige den her, og så laver du lige et 3 bloks lang hul. Så sætter du lige sådan en stone her. Og så skal vi lige have fat i en redstone tool. Sådan der. Fuck. Og så hopper man herover, og så sætter man lige en klat redstone der. En lille klat redstone. Og så Så du kaster op, lige før. Og så sætter du sådan en her, og så skal du huske at sætte den i, i hvert fald i anden, eller i sidste. Jeg putter den i sidste, men det må I selv bestemme om. Det virker i begge. Og så sætter I sådan en lever her. Sætter I så lige herhen, så I kan slukke for lortet igen. Og så dækker I bare lidt det her. Sådan her. Det dækker I. Så hopper man herned. Så skal vi lige have dækket det her til her. Jo. Og det er jo fint. Og så hopper man lige op her. Så sådan her. Sådan her. Så er det meget meget vigtigt, at man lige husker, at Jens. Kæft, at man ikke lige lægger noget ud i de her. Og så putter du vand ud i dem her. Hvad fanden laver jeg? Sådan der. Og så... Hvad fanden det? Det var lige sådan der. Okay, sådan her. Og så tager du sådan en lava ind her. Og lægger lige der. Så skal du bare dække hele lortet til. Dæk hele lortet til, så den ikke sker noget pis med det hele. Og voilà, så er den færdig. Vi mangler lige en ting. Jeg skal lige lave sådan en her imellem. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det er bare sådan noget, den gerne vil have, at man laver. Sådan der. Og så kommer man sådan der. Og så kan man løbe rundt om her. Så skal man løbe rundt om her, lave alt det her. Sådan der. Og det virker bare fucking godt. Ja, det var det. Og det vil sige, den ligger noget ude på ude på nettet, ude på YouTube. Og hvis I gerne vil, eller ikke kan finde ud af at lave noget, eller finde ud af
lave en ting, eller en eller anden ting, eller noget, så skal I bare lægge en kommentar, eller kommentar, Og løbet af 4 dage. en kommentar, og så, hvad de ikke kan finde ud af at lave, og så tjekker jeg det ud så hurtigt som muligt, og så laver jeg det sammen, eller så laver Gulle det. Men, ja, fuck. Ja, det er det. Vi ses.